Okay. Opsummere, hvad jeg har lært i projektet, både fagligt og forbindelse med gruppearbejde. Hvad har jeg lært? Hmm. Jeg lærte noget om det der med at vaske ting, tror jeg. Jeg ved ikke rigtigt. Altså, jeg lærte en masse små ting rundt omkring, men jeg kan ikke sådan lige sige noget bedre til nogle af de her ting. Det ved jeg ikke. Vurder om der er noget, I ville have gjort anderledes, hvis jeg havde læst kapitlet om sådan tese, inden I begyndte. Ja, det ville nok have givet os gjort det lidt lettere også at prioritere tiden, for eksempel. For eksempel da vi skulle, hvad var det, analysere det, tror jeg det var. Der, ja, det gik jo sådan set fint nok, men det var bare, vi vidste ikke rigtig, hvor lang tid det tager, eller hvordan vi skulle gøre det, så det ville nok have været en smule bedre, hvis vi havde lært det, men altså, jeg synes, det ville være fint nok. Vurderer den afleverede rapport, hvilken karakter vil du give rapport? Jeg vil sige, det er umiddelbart en rimelig god rapport, også fordi Jonas, der har lavet layoutet og sådan noget, skrevet noget på det, så det vil sige, det er nok en okay, god rapport. Også sådan god. Okay, god. Vurderer gruppearbejde, jeg synes, det var rigtig godt gruppearbejde. Jeg synes, det har fungeret helt fint. Nu er vi også sådan, nu arbejder vi ikke rigtig sådan sammen. Nogle af os, eller vi har arbejdet sammen før, men ja, det fungerede fint. Jeg tror også, at vi ikke arbejder sammen før. Vurderer, hvordan arbejdet eventuelt kunne gøre bedre. Vi skulle starte forfra. Hvis vi skulle starte forfra, så ville det nok være rart med ekstra baggrundsviden. Eller, jeg fik ikke god baggrundsviden, men lidt ekstra med til praktisk arbejde. Ja, skille Magnus for i dag. Jeg skal nok ikke gøre så meget bedre. Det tror jeg var bare det. Eller opsummere, hvad jeg har lært i projektet. Det ved jeg ikke. Ja, det er nok det.